start nummer 18, klassens sidste ekvipage, Niklas Vincent Andersen, om at holde klar på opvarmningen. Resultatet for Cecilie König. Hun red finalen her til 0 fejl, kom til finalen med 0 fejl og fik af stildommerne karakteren 8,50, hvilket bliver hendes resultat, og som foreløbig ligger hende i spidsen af klassen. Vi har 10-årige William på banen. Han rider på en 20 år gammel Welsh pony. Han drømmer om at ride DM næste år, og hans sponsor det er AT Horse Care.